Hej alle sammen, det er Hamon her, og i dag så vil jeg gerne lave en video, hvor jeg forklarer, eller hvor jeg fortæller og forklarer nogle forskellige ting. Og jeg vil gerne komme med en idé, som jeg gerne vil høre jeres mening på, hvad I synes om den. Men i hvert fald grunden til, at jeg ikke har lavet video i så lang tid, det er fordi jeg er i gang med et shoutout-projekt. Og den her shoutout-projekt, det kommer til at blive en rimelig lang projekt, hvor at jeg kommer til at lave en shoutout til en del YouTubere, og, som jeg synes, I burde se, og de er sådan rimelig ukendte, tror jeg. I hvert fald lige nu, når vi snakker, det kan godt være, at de er blevet opdaget, men i hvert fald nogle af dem er i hvert fald ukendte, som jeg synes, I burde se. Og dertil så er det, jeg plejer altid at lave en form for introduktion og så en montage af deres videoer. Og problemet er det også, at dem, som jeg gerne vil lave en shoutout til, de har over 100 videoer, og dem skal jeg alle sammen tjekke igennem, og dem skal jeg så lave en video ud af, for ligesom at fange essensen af deres kanal. Og den kommer til at vare 10 minutter lang, måske år faktisk, for hver YouTuber. Og når man tænker på, at jeg tror, jeg har måske 10 personer eller sådan noget, jeg vil lave en shoutout til, så kommer det til at tage en del tid, og at videoen bliver også, kommer også til at blive rigtig lang. Så derfor så er jeg en forslag at gøre op med jer derude. Det er, at jeg gerne vil lave en YouTube-serie, hvor jeg laver en shoutout til de YouTuber, jeg gerne vil vise jer. Der tænkte jeg så måske, om det var en god idé at lave sådan noget. Det kommer til at blive ligesom før, altså jeg kommer bare til at lave en video per YouTuber, per shoutout, jeg vil lave. Men hvis I ikke kender til de gamle shoutouts, jeg har lavet, så kan I tjekke ned i beskrivelsen, eller klikke et eller andet sted her i videoen, som I kan tjekke ud. Og det kommer til at blive nogenlunde den stil der, hvor jeg håber, at I vil tjekke de YouTuber, jeg gerne vil lave et shoutout til, ud. Så ja. En anden ting, det er også, at på grund af universitetslivet, så kommer det til at blive en del svært at lave de her videoer. Og at bare fordi, at jeg kommer til at lave en video per shoutout, jeg vil lave, så kommer det ikke til at blive hurtigere af det. Men i hvert fald, hvis jeg kommer til at lave 10 shoutouts i en video, så kommer det til at være ekstremt lang tid. Fordi det kommer til at måske være en time eller sådan noget, den video der, og det tror jeg ikke, I vil se. Så hvad synes I om den idé? At lave en shoutout video til hver YouTuber, jeg gerne vil lave en shoutout til. Og på den måde, så er det også en fordel, at hvis jeg finder nogle nye YouTuber, så laver jeg en video til det, lige så snart jeg finder det. Men i hvert fald, jeg kan sige i hvert fald, jeg har allerede 3 shoutouts klar. Eller ikke klar, jeg har i hvert fald lavet en montage af 3 personer. Og lige nu, så er det, at jeg bare ligesom prøver i hvert fald at lave videoerne, fordi det er lidt svært, når jeg skal kigge over 100 videoer igennem, og at jeg skal lave en video, sådan en kort video omkring det. Så det kommer til at vare de 10 minutter i hvert fald, hvad de her YouTubere, afhængigt af, hvor mange videoer de har selvfølgelig, og sådan noget. Men i hvert fald, kom med jeres mening, kom med en beskrivelse her nede i kommentarsektionen, eller lave en video-respons, det bestemmer jeg fuldstændig selv. Men i hvert fald, tak fordi I har set med på mine videoer indtil videre, og så håber jeg, at vi ses til nogle af de andre videoer. Peace!